På DMJX pigetoiletter hører man sjældent den her lyd. Flere anvender papir, når de har vasket hænder. Se selv her. Jamen, jeg brugte ikke håndtørren, fordi den ikke dur nogen af de andre steder. Og jeg havde ikke lagt mærke til, at der var kommet en ny herinde på det her toilet. Men som udgangspunkt, ja, så virker det bare ikke.